Velkommen til den her video-tutorial til, hvordan man laver et målebæger i 3D Studio Max. Videoen er møntet på hele intro-elever på HTX i Grenaa 2013. Og vi starter ud med at lave at kontrollere to ting. Ting nummer 1, det er oppe i Customize, og oppe i Units Setup. Der skal vi sikre os, at Display Unit Scalen er til centimeter, og så skal vi sikre os, at unitsene rent faktisk også er sat til centimeter. Og det næste vi skal tjekke er også i Customize, og det er under Preferences. Og der skal vi sikre os, at Scene Undo står til 100 levels. Det vil sige, så kan vi undo 100 gange, hvis vi nu fortryder nogle ting, vi laver. Og det kommer til at være ret handy, når vi skal til at modellere. Så siger vi OK. Og nu kan vi tegne en cylinder. Og sådan en cylinder, den skal vi jo have en eller anden specifik størrelse på. Over i vores Modify-panel, der efter vi har tegnet den, kan vi lige gøre det lidt mere præcist. Vi kan sige for eksempel, at den skal være 1,5 cm, og højden skal være 4. Så kan vi prøve at zoome ind på den. Når man modellerer, så kan det også være meget rart at ikke have så høj en opløsning på ens figur. Og så derfor så vælger jeg at sætte height segment til 1 og side til hver 12. Og det gør vi, fordi så kan vi se, zoomer lige ved at trykke på set i alle viewports. Årsagen til 12, det er selvfølgelig fordi den er symmetrisk, og årsagen til at vi gerne vil skrue lidt ned fra opløsningen af modellen, altså vil sige antallet af segmenter, det er fordi at det er lettere at tilføje detaljer, end det er at fjerne dem igen. Så ja, det er sådan derfor. Det næste vi skal sikre os, det er at vores objekt er i 0,0,0, og det er det ikke lige nu. Se 0,0,0 er lige her. Og hernede kan vi se, hvor den er placeret hen i rummet. Så vi højreklikker sådan set bare på de her spinners, og så er den 0,0,0. Når vi har gjort det, så herover i Perspective View, der skal vi have slået det her grid fra, fordi det skal vi bruge mere nu. Så det tror jeg, vi vil give på. Årsagen til, at vi arbejder i 0,0,0, er fordi, at den her målebæger, det skal gerne kunne printes på en 3D printer. Og den kan altså bedst lide, at vi arbejder i 0,0. Godt. De her mål, vi har på den her, det beslutter jeg mig for, skal være de indre mål af vores målebæger. Så for at gøre dem til det, så skal jeg lige have gjort det her hult, og det gør jeg ved at trykke på Editable Poly, så jeg kan gå i gang med at modellere på mit objekt. Og så sletter jeg sådan set bare den øverste her, og så kan I se, at mit objekt er blevet hult. Jeg går ud af Polygon Selection Mode, og så putter jeg en Shell Modifier på. Den har jeg også stiftet bekendtskab med før. Og jeg definerer, at den skal være 0,3 cm tyk. Og når jeg har gjort det, så kan I se, at det er som om den kanter lidt ind hernede. Og det kan vi selvfølgelig manuelt flytte punkterne. Det tager for lang tid, så vi kan bare bruge den, der hedder Straighten Corners. Så får vi sådan lidt mere. Når vi så har gjort det, så tror jeg, at jeg vælger at lave min om til Editable Poly igen. Og nu skal jeg så i gang med at modellere på den her. I virkeligheden, så kan man sige, at vi har allerede et målebæger her. Der kan være en eller anden fixed mængde af vand heri, men den er faktisk lidt besværlig at hælde af. Så det kunne måske være meget rart med en lille sådan hættetud. Det kunne man selvfølgelig godt lave allerede nu. Og det er der jo flere måder at gøre på. Vi kan i første omgang lige gøre det her Perspective View lidt større ved at trykke Alt W. Og så zoomer vi lige ind på vores objekt. Og så drejer vi lige rundt. Se, det letteste ville være, hvis vi kunne nøjes med at modellere den ene side, fordi man kan sige, at sådan et målebæger er jo faktisk symmetrisk. Og der er ingen grund til, at vi skal modellere begge sider på en gang. Så det tror jeg lige vil gøre. Jeg trykker på F3 for at få det over i wireframe herover. Og så vælger jeg Vertex. Og så skal jeg slette de punkter derovre, for jeg tror jeg lige går op i top view her, så jeg kan sikre mig, at jeg ikke laver noget dumt. Jeg kanter den lige en lille smule. Og en lille smule mere. Det hakker simpelthen så meget, så jeg kan ikke nå at se, hvad der er, den laver. Så jeg drejer lige her. I kan se, det der punkt er over for det punkt. Så nu skal vi lige have forbundet. Jeg kan holde kontrol i bund og klikker på de forskellige punkter. Det har jeg også lært. Så vælger jeg dem, der er nede i bunden. Og så trykker jeg på Connect. Det, der kan være svært at se her, det er, hvis man ikke har den her dybdeforståelse. Så bliver jeg altså nødt til lige at dreje lidt rundt omkring den, for at forstå, hvordan objektet er bygget op. Og det kan I jo så passende gøre her i Shaded View. Det er F3, jeg skifter mellem de to på. Når jeg har gjort det, så kan jeg passende vælge, den ene halvdel. Tror jeg vælger at slette den højre. Tryk Delete. Går jeg over Shaded View igen, og roterer omkring, så kan I se, at den er blevet hul indvendigt. Jeg slår lige den her bounding box fra, det kan I nok huske, det var J. Så er det ikke så forvirrende at kigge på. Se, nu kan jeg så hoppe ud af
Polygon Selection Mode, og så hopper jeg herover i min modifier liste, og der finder jeg noget, der hedder Symmetry. Jeg trykker bare SYM, så kommer den. Og her der skal vi flippe den på, på y-aksen, som er her, den der akse der er der. Og når vi så gør det, fordi vi har placeret den i 0,0,0, så kan den selv finde ud af, hvor det er, den skal, hvad for en akse den skal spejle omkring. Så det er en anden fordel ved det. Jeg går tilbage, jeg kan se, jeg har min modifier stack her, hvor jeg oven på min editable poly har puttet en modifier, der hedder Symmetry. Hvis jeg går en tilbage, så jeg kan komme til at modellere, så forsvinder den. Hvis jeg nu gerne vil se mine slutresultater samtidig med at jeg modellerer, så kan jeg trykke på den her Show End Results. Så det gør jeg. Og jeg ved, at min tid den skal være her, fordi det er jo som sagt der, den deler. Så jeg vælger de her 2 punkter, og så kører jeg dem lidt nedad. Og som jeg siger allerede nu, på nuværende tidspunkt, så bliver den faktisk lidt lettere at hælde af. Men altså det kunne være meget smart, hvis man kunne få sådan lidt mere drøbthusagtigt ved at trække den her ud af, eller sådan noget. Ikke? Men som I kan se, hvis jeg gør det, så ændrer jeg jo faktisk på den indvendige radius, og dermed også mængden af materiale, der kan være i vores målebærer. Og det betyder, at det bliver væsentligt sværere at beregne os frem til, hvor meget der kan være i målebæret. Så det kunne måske være meget rart i virkeligheden at prøve at begrænse den mængde, at den hælder ind ned på bunden af. Og måden vi kan gøre det på, skal vi lige dreje rundt om den. Det er ved at vælge Edge Selection Mode, klikke på en edge. Det var da egentlig meget sjovt, at jeg valgte den edge, når jeg klikkede på en anden en. Det er spøjst. Nå, det er jo selvfølgelig fordi jeg klikker på den forkerte. Det skal jeg jo huske. Jeg har min Show End Results til. Lige sådan fra et øjeblik. Så trykker jeg på Ring Selection. Og så kan I se, at dem der er lidt mere lysegule, det er så dem vi har valgt. Det er lidt svært, hvis man er farveblind, så kan det måske godt være lidt svært. Men med dem valgt, så trykker jeg på Connect Settings, og så kan I se, hvor at der kommer sådan en connection-streg hele vejen omkring. Så trykker jeg Ctrl R for at få det her tool frem, så I kan dreje hele vejen rundt. Den vil jeg gerne flytte lidt op af. Det kan jeg jo så passende gøre her. Og vi skal lige om at se på vores tud, hvordan det ser ud omkring vores tud. Jeg tror lige, jeg slår vores Symmetry Modifier til igen, så jeg kan holde styr på det. Hvis vi nu siger, at det er cirka der omkring. OK. Og så hopper jeg over i Vertex Mode. Drejer igen rundt. Og så prøver vi igen at rykke dem ud. Jeg har selvfølgelig valgt alle 4 nu. Vi skal lige have nøjes med at vælge de 2 øverste her. Der står 2 vertices selected. Det er de 2, der er der, kan vi se, fordi de er røde, hvor de andre er blå. Og så rykker vi den her lidt fremad. Det kan være, at vi skal gøre den her lidt tykkere. Det kan vi gøre. Så det måske lidt bedre ud. Ja, hvor kan ned og se. Se, straks så er den allerede lettere at hælde af. Altså optimalt, så kunne det godt være, at vi skulle rykke den her lidt fremad. Så vi kan se, hvis vi gør det, så sker der noget spøjst her, ikke? Vi prøver at gøre det igen. Vi får på en eller anden måde ødelagt vores mesh her. Og det er, igen, vi kan prøve at slå den her fra, så kan I måske prøve at se det. Fordi I kan se, hvis jeg trækker den her, så på den tidspunkt, så krydser den der, og det duer ikke. Så i virkeligheden, så skulle vi også have haft sådan en der indvendigt. Så det kunne vi jo passende lige gøre. Jeg trykker bare Ctrl-Z for undo. Så vælger jeg den her. Ring. Connect. Og det var så lige omvendt. Jeg skal lige have trykket på Settings. Og så er det nok snarere minus 72. Så vi heldig kan vi det. Nej, kunne ikke bare lige sådan. Sådan der. Yes. Og se så, nu har vi faktisk dem over for hinanden. Nu kan vi jo så prøve at trykke Symmetry Modifier igen til at se, hvad der sker. Det kan være det lettere lige at selecte den edge, der er her, uden. Og så rykker vi den frem. Se nu kan vi rykke den her frem, så langt vi... ikke så langt vi vil, men vi kan i hvert fald rykke den noget længere frem. Og så bliver den da noget mere behagelig at hælde af, kan man sige.
Se, der er noget, der er sådan lidt mærkeligt her med skyggerne. Og det, den hakker godt nok rigtig meget, den her computer. Jeg prøver lige at pause et øjeblik. Ja, jeg tror, jeg vælger at sige, at det her det er ved at være godt nok nu. Vi kunne naturligvis godt gøre det her en lille smule bedre. Vi kunne prøve at trække op herover og trække nogle af de her punkter, og måske få den her tud til at være lidt mere tudagtig. Men for nu, så tror jeg faktisk, jeg vil lade det være det. Så vil jeg lade jer om at prøve at pille lidt ved det her. Det er simpelthen et spørgsmål om at sidde og pille og rode og rage ved de her vertices nok, indtil det er, at det hele fungerer. En ting, vi faktisk kan gøre, jeg kan vise jer, det kunne måske være sjovt for jer at se. I ser det sådan ligesom om der er en meget, meget, meget hård skygge her. Det er fordi, I ved jo godt, at det her, det er jo trekanter. Vi kan i vores edit polygon, der kan vi gå herned, så er der noget, der hedder edit triangulation. Trykker den til, så kan I se, at der er en trekant her. Hvis vi nu i stedet for med den her edit triangulation til, trykker sådan her, så kan I så se, hvad der sker. Så forsvinder den her skygge. Men til gengæld, så skal I jo forestille jer, hvordan den så kommer til at se ud. I kan måske ane det her, at den der polygon, den bliver sådan meget kantet der. Det er jo to faces, der støder op ad hinanden. Så i virkeligheden, så var det andet meget bedre. Men problemet er, at den her, den står simpelthen for langt den her vej. Hvis man nu i stedet for måske lader den følge lidt mere formen af vores tud her, så får vi altså en lidt bedre triangulering af vores mesh. Vi kan måske allerede trække den hele vejen her i virkeligheden. Så går vi lige tilbage i perspective view her. I kan jo skifte imellem de her views her. Jeg gør det næsten per automatisk ved at trykke på T, for eksempel for top, og P for perspective, og L for left, og så trykke Z for at zoome ind naturligvis. I kan også trykke på V, og så får I en viewport liste, som I kan selv vælge imellem. Det synes jeg er meget smart. Ja, okay. Nu begynder det at hjælpe på det alt sammen. Nu er jeg så gået i gang med at pille og rode og rave den alligevel. Det er jo meget flot. Vi kunne selvfølgelig også prøve at connecte hele vejen under. Jeg har prøvet at lave sådan en ring selection. Prøv at trykke connect, og så se hvad der sker. Nu skal vi trykke settings og nulstille den her. Så kan I se, så får vi en connection hele vejen herned, og den skulle også gerne være kommet indvendigt. Det kan vi lige prøve at finde ud af ved at rotere ind, og se, så er den faktisk også kommet derinde. Hvis vi nu i første omgang siger ja vel til det, så kan vi i top viewporten, så kan vi gå herind, og nu har vi faktisk endnu flere indstillingsmuligheder, kan I godt se, for at få det her til at følge det hele bedre. Vi kan faktisk også rotere, hvis vi har lyst til det. Og så måske skalere også en lille smule. Sådan her. Og måske også her endda. Sådan, og så skal man måske lige have den her herop og herned, så man får det der sådan svej i den. Så kan vi lige prøve at se den fra forfra her. Det er så, fordi vi har vendt den lidt sjovt, så er det faktisk left. Der vil det måske give lidt mere mening, hvis nogle af dem her, de også er sådan lidt mere gradvis i deres svej. Prøv at trække den her lidt længere af. Sådan der. Så kan vi se, så får vi også sådan lidt pænere svej her. Prøv at trykke fronten fra siden af. Kan vi måske, det kan vi skal prøve at tage fra bagenden. Det trykker V og så K. Det går lidt stærkt. Det er jeg ked af. Det er måske meget godt. Så er det den indvendige, vi ser herinde, som hælder lidt nedad ind imod selve kanten. Vi kan prøve at lige tilte vores vy en lille smule her, så vi kan se lidt bedre. Se, den vender, man kan se det. Den vender en lille smule indad. Og det er et pilleri at lave sådan nogle ting her i 3D Studio Max. Og det er altså noget nemmere at lave i for eksempel et program som SolidWorks, som er langt mere beregnet til lige præcis den her type modelleringsopgaver. Men med det sagt, så er der jo en ting mere, som er sådan ret væsentlig i sådan et målebær her. Det er faktisk højden, som vi kan
som vi kan måle efter. Altså det vil sige, vi skal jo kunne se en eller anden indikation på, hvor mange milliliter der er i selve målebæret. Så hvis vi nu herinde i midten trykker ring selection på nogle af de her lodrette, og laver et connect mere, og trykker ja tak, så vi ser det lige fra siden af, trykker på left, og trykker på F3, så kan I se, at vi skal have en fuldstændig vandretstreg. Og det gør vi sådan her, vi siger scale tool, og så skal vi til at lave noget nyt. Jeg holder venstre klik nede på scale, og så siger vi, den her scale, det er noget, der hedder non-uniform scale, og den kan vi højreklikke på. Og det kan vi nemlig ikke, vi kan ikke få de samme muligheder med den anden. Hvis vi bruger non-uniform scale, så har vi faktisk mulighed for at gå ind og sige, at vi vil gerne skalere den på y-aksen, sådan her, så de bliver skaleret ind mod hinanden på y-aksen alle punkter, så de bliver lige høje. Og ikke bare højreklik på spinderen her. Så nu er det lige over hinanden. En anden mulighed var også, at man kunne have noget, der hedder make planar på y. Ja, nu skal vi så det lige på z. Den har sådan et andet koordinatsystem her. Det kører på det lokale koordinatsystem. Eller på det globale, undskyld, hvor det andet, det her det er det lokale. Så det gør vi her, og bruger move toolet, og det rykker vi så herop til lige før den her kant. Det vi så reelt set har at måle på i vores målebæger, den nominelle værdi, som vi kalder det, som vi kommer til at lære, det hedder inden for matematikens verden, det er at vi skal lige over og bruge vores measuring tool, det var det jeg prøvede at finde, tape, og vi slår vores snap til, sikrer os at det kun er vertex der er slået til. Det er den her værdi, altså 2,83 cm. Og det kan vi så prøve at beregne, om det er nok, hvor meget det er. Det vil jeg ikke tænke mig at gøre her, fordi det kommer I til at lære i matematiklektionen. Men det der så er koden, det er jo naturligvis, at man skal finde ud af, hvor mange centimeter skal den være i højden, når vi ved, at den nu har. Der er jo, her, hvor jeg kan se det. Jeg skal gøre sådan her i virkeligheden. Vi skal lige have fundet en eller anden smart måde at gøre det her på, så I kan se, hvad det er, jeg gør. Jeg skal have målt, hvad den er på tværs. Det er fra det punkt til det punkt. Og der er den 3 cm. Fordi vi satte jo, at cylinderens radius skulle være 1,5 cm. Så vi ved, at den er 3 cm høj, eller 3 cm i diameteren, og vi ved, at den er, hvad var det, vi blev enige om, 2,8 et eller andet, ikke? I 2,833 i højden. Og nu skal vi så finde ud af, hvor mange kubikcentimeter kan der være herinde, og hvilke højder kan vi definere nogle specifikke målsætninger. For eksempel 5 kubikcentimeter, 10 kubikcentimeter, 15 kubikcentimeter og 20 kubikcentimeter, som det bliver jeres opgave i, i matematikopgaven. Når man så har fundet ud af det, så viser jeg så her, hvordan man så rent faktisk kan lave de her højdeinddelinger. Og det gør man så simpelthen her. Man laver igen den inderste side her, på de lodrette streger, trykker ring, trykker connect, og ja, det er vel okay. Og så kan man sige, hvor højt er der monstro her. Vi prøver at sige tape, mål. Den er 1,416. Okay, lad os nu sige, at vi gerne vil have en ved 1 cm i højden, fordi vi ved lige præcis, at ved 1 cm højde og en radius på 1,5 cm, så er der så mange kubikcentimeter, som vi gerne vil kunne måle af her. Så skal vi altså lige have gjort det her punkt her, det skal vi have flyttet 0, ja, vi kan jo bruge lommeregner, hvis vi kan regne det ud, men ellers så er det 0,416 cm nedad. Så det vi gør, det er, at vi vælger vores cylinder her, og vælger den her, og så trykker vi loop, så får vi nemlig hele det her loop, og så kan vi bruge vores målefætter heroppe, højreklik på den, og så vil vi gerne have den ned af z-aksen med 0, hvad var det vi blev enige om? Det skal vi så være sikre på, det kan jeg jo ikke huske, sådan noget. 0,416, okay. Så det var den her, og det var loop, og det var på z-aksen, og det var 0,416. Det var så en forkert vej. Ctrl Z. Det er jo naturligvis, når det skal nedad, minus 0,416. Sådan. Og så kan vi så prøve igen at gå herind, tage det her punkt, trække det ned i aksen og ned til det der. Og så kan vi se, at der er nu fra det punkt til det punkt 1 cm.
Og så på den måde kan vi blive ved med at lave forskellige connections op. Nu nøjes jeg bare med den her ene, for eksempel skyld, og så viser jeg, hvordan I så kan få nogle små indenteringer lige præcis ved de her. Og det kan man gøre ved at igen vælge den her, trykke loop og trykke camfer. Og så sørge for, at camfer ikke er specielt stor, men cirka sådan her. Og så siger vi OK. Og så skal vi vælge alle de her nye polygoner, der er blevet etableret her rundt om. Sådan der. Og nu kan vi så sige bevel. Det var måske lige rigeligt. Sådan her. Og sådan her. Så skal vi lige skrue lidt på den, indtil det passer. Så ser vi local normal. Og vi prøver lige at se det hele fra top viewporten af, og så kan I nemlig se her, at den trækker dem faktisk ind her, fordi at, jeg ved ikke om det, jeg tror ikke det ændrer det, nej det gør det ikke. Så det skal vi lige have ændret manuelt. I kan se, at der kommer nogle punkter, som bliver trukket ind her, det er ikke så godt, fordi at alle punkter skal gerne være hernede, for ellers så virker vores symmetry modifier ikke ordentligt. Så, men det kan vi lige hurtigt ændre på. Vi gør meget sådan her, siger OK til den her værdi, og går over på den her, på vertex mode, vælger de 2 vertices, der er her, og holder kontrol i bund, og vælger de 2 andre herover, hvis vi kan komme til det. Sådan her, nu står der er 4 vertices selected, og dem skal vi så have ned på den her, og det er så på y-aksen, den skal være 0. Godt, og så lige for at vise jer, hvordan det ser ud, så hopper vi lige over perspective view, drejer omkring, og så kan vi lige prøve at zoome ind, og så kan I se, der er, hvor vi slettede hjørnerne her, der er stadig noget her, det bliver vi nødt til at slette, det skal vi altså, det bliver vi nødt til at gøre, ellers så fungerer det sandelig ikke. Så skal lige sikre mig, at det her det ikke er, jeg tror bare det er fordi vi har den der symmetry modifier på, der kommer den der grønne streg, så bliver det også derovre, sådan. Ja. Og så prøver vi at slå symmetry modifier til, så kan vi naturligvis ikke se noget, fordi vi er alt for langt væk. Og så skal vi lige prøve at pause videoen en gang. Ja, det må jeg undskylde. Der var lige en kollega, der lige skulle have fingrene i mig. Men hvis jeg nu drejer den her nu, så kan I se, at der nu er kommet sådan en lille humpel her. Og med det gjort, så er vi faktisk ved at være modne til at lige få slettet nogle af de her målebånd her. Så det er en grund til at have dem alle sammen længere. Godt. Lad os nu sige, at det her det er det. Så kan vi trykke Turbo Smooth til. Går herover, det ved I ikke hvad, så det skal I forklare selvfølgelig. Går over Modifier og vælger Modifier listen, og så er der en her, der hedder Turbo Smooth. Den vælger vi. Det er sådan lidt farligt redskab, det her jeg viser jer nu. Men hvis man bruger det fornuftigt, så kan man faktisk godt få nogenlunde resultat ud af det. I kan se, i det øjeblik vi gør, som vi gør lige nu, så bliver den lige pludselig super rund. Og det er egentlig ikke helt hensigtsmæssigt, fordi på nuværende tidspunkt, når vi gør det, så ved vi faktisk, ja, for det første ser det heller ikke specielt godt ud herinde, men for det andet, så ved vi faktisk heller ikke helt præcis, hvad der sker med rumfanget. Så vi skal på en eller anden måde have fundet ud af, hvordan vi kan bruge den her Turbo Smooth, uden at ødelægge rumfanget. Og det gør vi lige først og fremmest lige at slette den, og så skal vi til at bruge camfer, og vi skal bruge rigtig meget camfer. Og inden vi kan gøre det ordentligt, så bliver vi faktisk nødt til at sige convert to the poly, sådan så vi sikrer os, at hele modellen er ens. Vi sletter den her ved at trykke backspace, ikke at delete, og det samme gør vi med den her nede, fordi det kan også give os lidt problemer. Så vi drejer rundt, og så skal vi til at bruge camfer. Og camfer gør vi sådan her, trykker, ja, vi skal have valgt hele kanten omkring her. Gør vi sådan her, og deselector der, så har vi valgt hele den her nederste kant, og det gjorde jeg ved at markere det hele, holde alt i bund, og deselecte dem, der går opad, så har vi dem her. Den her kant, den kan man så sige camfer til, og så kan I også se, så skal vi lige være en lille smule varsom med, hvordan vi gør. Tryk lige F3. Vi får nemlig også dem, der er derinde, og det er faktisk okay.
og vi sætter lige en enkelt mere værdi på, så kan vi få dem til at blive endnu mere runde. Sådan der. Og det siger vi OK til. Og så her på toppen skal vi faktisk have gjort det samme. Fik jeg trykket på Windows-tasten. Se, så bliver vi nødt til lige at gå op. Vi kan godt se, det kunne den ikke helt, fordi vi har jo den der tud på. Så der bliver vi faktisk nødt til lige, jeg tror måske vi bliver nødt til at gøre det lidt mere manuelt. Jeg slår lige snap fra. Loop. Nej, vi kan faktisk bare bruge loop her. Det var egentlig meget rart. Det kan vi også gøre her. Fantastisk. Og så skal vi bruge camfer igen. Og her der skal vi være lidt mere varsomme. Der skal vi ikke have en ret høj værdi. Men hvis vi gør sådan her, og så måske bare nøjes på 2. Og så siger OK. Godt. Så kan vi prøve igen. Lad os prøve igen. Prøv to smooth. Og se så, nu har den allerede beholdt en stor del af sin form. I kan se, der sker noget problemer herover. Her hvor vi brugte den der bevel, hvis I kan huske det. Prøv lige at slette den, og så se. Umiddelbart ser det ud som om der er nogle problemer. Men når vi zoomer længere ind, jeg kan lige prøve at vælge den her. Så kan I se, at der er simpelthen der er sket en eller anden frygtelig fejl her. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget, der er sket. Hvis vi prøver at rykke den her lidt opad. Det er ligesom om, de ikke sidder sammen. Kan I se det? Det skal man lige have styr på. Wow, det er gået helt galt herover. Se, som I kan se, på nuværende tidspunkt, så er det, at man skal til at vurdere ved at starte forfra, fordi nogle gange så kan de her problemer altså godt være så svære at få øje på, og så svære at overskue. Og derfor så har jeg faktisk begået en rigtig stor brøler, og det er jeg faktisk ikke gemt løbende. Og det tro det eller hvad, det er virkelig, virkelig, virkelig dumt ikke at gøre. Men jeg kan jo selvfølgelig prøve at undo en hel masse her. Jeg har 100 undo levels, og så se hvor langt vi kan komme tilbage. Vi er stadigvæk her. Ja, lige så stille er vi der. Der. Se, nu sker der noget. Vi slår lige Symmetry Modifieren til igen. Og så har vi det her. Vi skulle lige sikre os, at det fungerede. Ja, der er ikke noget der. Der, sådan. Og så skal vi lige have trykket på den der lodrette streg. Nej, jeg tror faktisk vi gør det anderledes. Vi gør det ligesom vi gjorde det før. Fordi så ved I hvad der sker. Jeg hopper her, vælger dem her. Så er der 4. Og dem rykker vi så ud til 0, som vi gjorde der på det tidspunkt. Jeg kan også se, når man laver sådan en fejl, så bliver man faktisk nødt til at gå ret langt tilbage. Og det, nu var det ikke engang med vilje den her gang, men det kunne faktisk være rigtig smart. Det var faktisk en ret god idé lige at vise jer. Så lige om lidt, så inden jeg samler den, altså det vil sige kollapser og laver den om til den her, det jeg gjorde der sidste gang, det var jo højreklik på den og convert til editable poly. Inden jeg gør det, så er det en rigtig, rigtig, rigtig god idé at lige gemme. Så hvis nu gør sådan her, så kan I se allerede nu her med Symmetry Modifieren, så går det faktisk galt. Og det gør det faktisk også herovre. Og det kan der være flere årsager til. Men det er simpelthen et spørgsmål om, at I kan se den her weld threshold. Det handler om, hvor tæt objekterne er på hinanden. Hvis jeg lige skruer en lille smule ned for den, så virker det. Så det er super sejt. Lad os prøve at convert nu til editable poly. Og så lad os prøve at se en rigtig god måde her. Prøv at zoome ind. Vælger her. Så ser vi. De hænger sammen, som de skal. Det ser jo fornuftigt ud. Godt. Så lad os lige prøve igen. Vi prøver lige med camfer. Se igen, så kunne vi ikke vælge med loop nede i bunden. Så vi hopper herover. Og se, ja, nu glemte jeg det igen. Lag mærke til det. Jeg har glemt at gemme. Og det er faktisk en rigtig lort. Så jeg hopper lige tilbage. Beklager mit sprog. Tilbage. Og trykker save as. Og så håber jeg overskriver bare den gamle fil. Sådan her. Jeg højreklikker. Convert to editable poly. Og så skal vi til at have lavet det her med camfer. Left viewport, edge selection, og så vælger vi hele vejen, og deselecter dem der er her i toppen, trykker F3,
deselecter ikke det der er derinde, nej, men bruger camfer. Og der skulle vi lige have skruet lidt ned. Og det var her, det godt kunne svare sig måske at have 3. Det var det, vi fandt ud af. Så I kan se, så sker der noget hernede. Det er som om, der er et eller andet hernede, der er gået galt. Og det er jo så de her, vi ikke fik slettet, som indikerer noget. Lad os lige prøve at fjerne den. Nå, det var simpelthen fordi, de var valgt. Ctrl-Z, Ctrl-Z, F3, og så deselecter vi lige de der 2 streger derinde i midten. Det er okay, de er der, men de skal bare ikke være valgt, når det er, vi laver vores camfer. Så lad os lige prøve at lave camfer igen. Se, så sker der det der. Det ser jo så lidt bedre ud. Vi skruer lige en lille smule ned. Og left viewport. Og hopper ind og kigger på wireframe og ser, hvordan det ser ud. Det ser rigtig fint ud. Yes, sådan der. Godt. Og så var der dem her på toppen. Der fandt vi ud af, at vi kunne lave loop. Så det gør vi. Og vi bruger camfer igen. Og der ved vi, at det skulle være 2. Det fandt vi ud af sidste gang. Og så skulle den være lidt mindre. Cirka sådan der. Og så trykker vi sådan der. Godt. Lad os så se, hvad der sker. Det ser jo fornuftigt ud, det her alt sammen. Så lad os prøve at trykke på Turbo Smooth. Og vi skruer op for iterationerne. Og bruger Ctrl R til at lige dreje rundt, for at se, hvordan ser vores mesh i grunden ud på begge sider. Og det ser jo egentlig ganske okay ud. Og vi har fået en okay hældetud her også. Og så kan man egentlig bare fortsætte, naturligvis her, med at lave de der connections hele vejen rundt og måle. Bliv ved med at fortsætte med at måle opad. Og på den måde, så kan man så til sidst få en form, der er sådan temmelig rund, og vi kan jo naturligvis skrue op for de her iterationer, og lad nu være med at holde musikklikken nede og bare trække opad, så går jeres computer altså ned. Og brokker sig over, den kan nok kunne komme til alle mulige mærkelige ting. Men vælg lidt af gangen, og indtil der I synes umiddelbart, det ser ud til at være nok. Og det her, nu begynder det at være sådan, så nu kan det vist ikke svare sig at putte mange flere på. Og sådan her, det vil måske være rigtig fint i forhold til et 3D-print. Inden man printer på en 3D-printer, så skal man altså huske en sidste ting, når I har lavet alle de her ting. Det er, at man går herind, og så trykker man STL, og så laver man det, der hedder et STL-check. Og der kan det altså godt svare sig lige et øjeblik og skrue ned for nogle af dem her, ellers så tager det vildt lang tid. Og så siger man check, og den så gør, der skal der så helst stå no errors. Hvis der nu er nogle fejl, så kan I faktisk få den til at selecte de fejl, der er. Så bliver den, hvis man trykker på F3, så der hvor der er fejl, man prøver at lave en fejl, slette den her for eksempel, der vil der så komme sådan nogle her, se. Så kommer der sådan nogle valgte polygoner rundt omkring, eller faces er det jo, rundt omkring det her hul, vi har lavet i vores mesh. Og det betyder altså, at hvis vi printer, så går den her model, den går fuldstændig i stykker, og den kan ikke rigtig blive printet ordentligt. Printer skal nok printe den, men væggene bliver vildt tynde, fordi der er en fejl. Det kan den altså ikke lide. Så det kan man altså sørge for at lade være med, og hvis der så er nogle fejl, hvis der nu er en fejl, så kan man jo så bare reparere den. For eksempel ved at undo den fejl, vi lige har lavet. Men hvis man nu ikke har mulighed for det, hvis nu for eksempel bare er et hul heri, så kan man gå herind, og så kan man bruge det, der hedder border. Og vælge den her border omkring, så cap, det er en mulighed. Eller man kan vælge over i polygon mode. Og så kan man trykke, hvis man kører lidt nedad under det, der hedder edit geometry, under polygon mode, så kan man sige create. Sådan der. Og så fordi vi har tilføjet et polygon, så skal vi altså lige ind og sørge for, at den har kender det her polygon, så siger man lige autosmooth. Vi vælger selvfølgelig det hele, når vi siger autosmooth. Sådan der. Og så går vi over til autosmoothen igen. Og så kan I se, så fungerer alt godt igen. Så går vi over til check. Det skal den lige vende sig til. Sådan der. Og så siger den sådan der også. Så det er simpelthen en måde, man kan gøre det på. Og så kan I jo naturligvis bruge nogle af de fifs og tricks, der er nogle af de andre, nogle af de andre tutorials, jeg har lavet, til hvordan man kan lave lækre materialer. Hvis I vil, så kan man sige, en måde at udvide den her på, er naturligvis at putte en hel masse måleafstand på herinde. En anden mulighed er at prøve at lave en hank til modellen. Enten bare et lille tab ud her, eller måske et helt håndtag. Der er rigtig mange forskellige. Det kan også være en hank opover her, som man kunne holde fast i, når man hælder. Og det kunne også være, at I vil prøve at lave alle mulige andre ting. Det er nogle af de forskellige inspirationsidéer, jeg vil give jer. Og måske prøve at gøre den her tud en lille smule pænere. Overbevist om, at den sagtens kan blive meget flottere, hvis man giver det lidt mere energi. Men tak for den her gang, og husk at gemme jeres filer, og jeg håber, at vi ses igen på enten GameIT eller HTX.